Jonas Boring, oplægget til den her kamp med den seneste kamp mod FC Midtjylland i mente, blev den lidt spoleret af, at de får så hurtigt mål? Ja, selvfølgelig gør den det. Altså, vi specielt de første 20 minutter skulle vi stå godt. Vi ved, at de er stærke på dødbold og specielt på lange indkast. Og det gør de efter 4 minutter, hvor vi ikke får markeret over, at det må ikke ske, når vi ved, at de er så stærke. Men det er et godt våben, vi har. Det vi ser fra Randers FC i anden halvleg, det er, som man kender, et rigtig godt gammelt Randers-mandskab. Ind med og fysik og noget aggression. Hvad siger, er det ikke også det, Colin siger lidt til jer i pausen? Jo, han siger, at vi skal være bedre på bolden. Jeg synes faktisk, at for at være helt ærlig, at vi er det bedste hold i anden halvleg. Jeg synes, vi spiller en rigtig god anden halvleg for os, udlænder ret hurtigt og har muligheden for at komme foran. Så se på den baggrund, så er det rigtig skuffende at stå og tage 2-1 på et mål 5 minutter før tid, når man føler, at man kan få point med. Så der er ikke rigtig noget positivt at tage med, enten at vi spillede en fantastisk anden halvleg? Ja, jamen det er også vigtigt at tage med at kunne gøre det her i Herning. Det er ikke mange hold, der gør det. Så det skal vi selvfølgelig være tilfreds med. Men det er også vigtigt, at vi kommer hjem og får analyseret det mål, de scorer til 2-1. Der er to situationer, vi ikke er klar på. Så det skal vi forbedre, for ellers får vi ikke point med midler.